Wow! Hej sammen, velkommen til den her video. Ja. Vi har fået 20 subs. Ja, vi har fået 20 subs, og I ved ikke, hvor glade vi er for det. Det var mega fedt. Ja. I starten, da vi startede YouTube, der var vores mål faktisk at få 20 subscribers. Og det mål er så blevet Opfyldt. netop. Og det er bare mega fedt. Ja. At endelig jeg kunne sige, at vi har klaret det godt. Tusind tak til jer derude. Det var mega fedt. Mega fedt. Så jeg håber, I stadigvæk vil subscribe, og I nyder vores videoer. Så vil vi nemlig lave flere. Ja. Så vi vil bare sige tusind tak, fordi I så med og har subscribet. Ja, og hvis vi har til at lave nogle challenges eller et eller andet. Et eller andet til Sub Special, så må I meget gerne sige det, fordi så skal vi nok lave det. Ja. Netop.